kiosken. Nå, hvad fik du? Jeg fik Ekstrabladet til dig, og Jyllandsposten til mig. Ja. Hvad står der i din? Lad os se. Katolske præster misbruger små drenge på stribe, står der. Og så er der 200 kristne, der er blevet massakreret med macheter i Nigeria af muslimske grupper. De fleste af dem har børn. Nå. Står der noget i din? Nej. Jo, jeg er sådan lige pige. Ja. Står der andet? Nej. Jo. Nej. Hvad? Hvad er der sket? Er det noget med? Ja. Noget med X-Factor? Ja. Hvem vil stemme ud? Ikke. Jo. Nej, ikke. Anna. Nej. Det må ikke ske. Det må aldrig ske. Jo, det er sket. Hvad skal vi nok gøre? Anna er ude af X-Factor. Den slags, man tror, der bare ikke kan ske. Hvordan kan sådan noget bare ske? Ja. Og er det noget grusomt og uretfærdigt? Hjælp os, så gør du noget med den her usommelige verden. Nej. Jeg holder det ikke ud, skat. Og der er noget, man kan gøre. Hvad står der ellers? Her står, stadig flere danskere lider af voldsom proportionsforvrængning. Står der ellers noget? Nej, bare lidt om finanskrisen. Vil du have mere kaffe, skat? Jo, ja tak. En lille kop. Hvor har vi det bare hyggeligt. Ja.